Hej og velkommen til afsnit 4 i, hvordan man læser og forstår og tegner sit eget ledningsdiagram. I dag skal vi prøve at kigge en lille smule på relæer, hvordan vi indsætter det i vores ledningsdiagram. Og hvad er relæer? Det typiske, det er jo et arbejdsrelæ. Og et arbejdsrelæ er en lille arbejder, kan man sige, der kan trække ret meget. Lad os sige, at de fleste af os har måske nok set lastbiler med kæmpe store fjernprojektører på taget og lys hele vejen hen ad siden. Men lastbilchaufføren, han har kun sin nøgle, han kan dreje på derinde. Og den lille nøgle derinde, den lille tændingslås, kan man sige, kan ikke trække alt det her. Så den er nødt til at have noget hjælp. Og den hjælp, det får den fra et arbejdsrelæ. Og for lige at opsumme en gang, så har vi jo et arbejdsrelæ, der ser sådan her ud. Det var en kontakt i top, og så har vi en spole, der ligger hernede i bunden, som når den her spole her, den bliver aktiveret, jamen så vil den så suge, den her kontakt vil den suge ned her, og så vil den egentlig have fat henover her. Den her spole her, før den ligesom kan aktiveres, så er vi nødt til at have en stel på den ene side her, og vi er nødt til at have en plus på den anden side her. Når man gør det, så aktiverer vi spolen, og man suger altså kontakten heroppe fra her. Den suger vi ned og ligger så dernede. Det gør så, at den her plus, som vi har over for vores akkumulator herover, vores batteri, jamen den kan altså, der kan komme en masse ind over her, en masse forbrug, kan man sige, ind over her. Den kan trække ret meget til de her mange pærer, der nu skulle være herude i den anden ende, som ham lastbilchaufføren, han har oppe på taget heroppe. Nu er det jo selvfølgelig lidt overdrevet det her, men det er jo ligesom mere for at understrege, at det relæet her, det kan gøre. Hvis alle de her forbruger her i form af pærer, de skulle være tilknyttet vores, eller tændes kun via vores nøgle derop, jamen så vil den simpelthen brænde af. Den vil ikke kunne klare den belastning, det er at skulle trække så mange watt, som vores pærer jo, det er jo effekt, som de bruger. Hvad nøglen godt kan klare, det er jo den her lille spole her, som ikke kræver særlig meget at blive aktiveret. Den skal bare have en lille spænding, så vil den spole der faktisk snilt kunne hive kontakten ned og slutte kredsen, så det store forbrug det kan løbe igennem vores arbejdsrelæ. Hvis man nu tegner sådan lidt i billeder, som vi gjorde lige til at starte med her, hvor vi har vores akkumulator her, og vi har vores nøgle her. Og hvad har vi så? Så har vi vores sikringsboks, der sidder her. Med vores sikringer her. Og så har vi en kontakt her til det flipkontakt til det lange lys. Og så har vi en hulens masse. Og nu kan vi tegne det ligesom. Sådan der. Vi har en hulens masse pærer herovre, som vi skal have forbundet til systemet her. Det er ikke så pænt tegnet. Jeg håber, I kan. Det giver mening. Se, de pærer herovre, de bruger langt, langt mere, end hvad den her tændingskontakt her, den vil kunne klare. Så det, man vil gøre, det er, at i stedet for, at vi kører en ledning op fra her, hen der, kører ledningen ned til der, vi kører den videre over til der, og så kører vi den videre over til de forskellige pærer her, jamen, så vil det hele altså gå lige lovligt galt. Vi kan gøre flere ting. Det, man nok vil gøre, det var, at man vil sige, okay, nu indsætter vi et arbejdsrelæ. Og det arbejdsrelæ skal selvfølgelig kunne klare den belastning. Man kan ikke bare sætte 20 fjernprojektører på et arbejdsrelæ, så vil det også brænde sammen. Så vil man dele det op i nogle flere. Men lad os sige, at vi har vores gode lille
arbejdsrelæ hernede. Et, der er lavet til ligesom at kunne klare de pærer, vi nu det tilfælde har valgt at bruge som eksempel. Hvad vil man så gøre? Jamen, så vil jeg faktisk, så vil jeg fjerne, tager vi den her, så vil jeg fjerne ledningen der. Og så vil jeg bruge, ledningen, så vil jeg sætte en ledning på, i stedet for direkte til pæren, så vil jeg tage fra kontakten af, køre ned her, og op, og montere på vores ene del af spolen, og den anden del af spolen, der vil jeg sætte et stik kabelskrue i, og så vil jeg køre den her direkte til en stil. Nu kan jeg altså ved at flippe på den her kontakt her, enten den ene eller den anden vej, vil jeg kunne tænde og slukke for vores lille spole, der sidder hernede. Når jeg nu tænder spolen, jamen så lad os sige, at vi tænder spolen nu her. Skal vi lige have det der. Bum. Jamen, så har vi jo en plus, der render den her vej her. Igen er det ikke helt rigtigt sagt, men sådan lidt forenklet, så har vi en plus, der render den her vej her ned. Og aktiverer nu vores spole. Det, der så sker, det er, at nu står spolen egentlig bare og siger, du skal lukke derned kontakt. Og det er mekanisk den kontakt, som man går ind og siger klik, og så bliver den suget ned til det punkt dernede. Så den egentlig kommer til at ligge hernede. Lige nu, der kommer der ikke til at ske noget. Vi har ikke sat lysene til nogen steder. Lysene, de pærerne, de står bare for sig selv over hjørnet og kigger og tænker, hvad må vi være med i den leg her? Og relæet siger, jamen jeg har jo tændt. Hvad fanden gør vi? Nu skal vi altså have forbundet et eller andet til det punkt hernede. Og nu tegner jeg sådan lige en for ligesom at understrege lidt tykkere kabel, der går ind her. Vi hopper lige over en gang, og så kobler vi os på der. På det kabel her skal vi også have en sikring, der ligesom sikrer os her. Nu sker der ting og sager. Nu farer den her så op her, og vi har en plus, der ligger her. Og når, hvad kan man sige, kontakten er sluttet, så farer den jo hen over her, og ligger den så hernede. Nu skal vi sådan set egentlig bare forbinde den her til ud, op, hen og op til vores pære herop. Så har vi en direkte kontakt over til vores akkumulator. Så det vil sige en helt ren linje, uden nogen afbrydelse ud over vores arbejdsrelæ til de her pære herop. Og nu lyser pærerne. Simpelthen så fint. Så længe at vi har den på ovnen herop, så kontakten heroppe er jo faktisk, kan man sige, er jo faktisk den, vi tænder vores spole hernede med. Så kontakten tænder bare en lille bitte spole. Spolen aktiveres, og vi lukker den her kontakt, som der egentlig sidder heroppe. Og kontakten gør så, at plussen, alt, man kan sige, heroverfra, jamen den kan nu begynde at rende ind over den kontakt her. Og videre ud til vores forbruger herude, som i de tilfælde her vil være en pære. Når man slukker kontakten igen, så deaktiverer den spolen, og via nogle fjeder, jamen så den her lille kontakt her, jamen den vil så vippe modsat vej op igen, og slippe sit greb i sædet, hvis man kan sige sådan, altså der hvor den lukker ned. Og så vil vi afbryde, kontakten, op til pærerne, og pærerne de vil slukke. Men det er altså ikke kontakten direkte, der slukker pærerne. Kontakten slukker spolen, som slipper grebet, kan man sige, om vores kontakt nede i relæet. Den slipper, og derved stopper pærerne altså med at lyse. Det var sådan, det var et arbejdsrelæ, hvad man bruger et arbejdsrelæ til. Det er altså til at trække nogle tunge ting, kan man sige. Hvis man så kigger på et blinklysrelæ, det er bygget en lille smule anderledes op indeni. Der har man forskellige opbygninger i den. Så i det tilfælde her vil jeg bare vælge at tegne den som sådan et relæ, der ser sådan her ud. Og et blinklysrelæ, det har nogle forskellige udgange og nogle forskellige indgange, som vi også snakkede om sidst. Heroppe, der kan vi sige, der har vi vores akkumulator.
igen, er det jo et rimelig væsentligt sted at få vores forsyning fra. Vi har vores, vi har vores tændingsnøgle her, but. Og ud fra den, så skal vi så have noget, en sikringsholder her. Vi har nogle kontakt der, vi har nogle kontakt der. Den sidder fast med noget her. Og herfra vil vi så køre over til vores relæ. Videre fra relæet, jamen der har vi så et blinklys, kun én blinklyskontakt her. Jeg laver den hul i midten her, fordi det er det samme som nuller herovre. Der fylder vi den ud. Og det gør jeg også herovre. Skal I se her. Nu kører vi plus ind til der. Igennem en sikring over og har fat i denne herovre. Og den derovre, det er jo den, der hedder 49. Herfra, der vil vi køre den direkte her over og har fat på vores stil. Det var den herovre, den hedder 31. Fra den anden her, nu kan vi så tegne den med lidt den her farve her. Der vil vi køre direkte herover på toppen heroppe af kontakten. Og det, der sker inde i relæet, det er, at du siger klik, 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 klik. Og den tænder og slukker, kan man sige, for den plus, der er heroverfra. Så det vil sige, det er egentlig den her, der siger tik, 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 tik. Det er sådan et blinkende, nu siger jeg signal, det er det jo ikke, men den vil komme sådan i frekvenser af 60-120 gange i minuttet. Og den ligger sig så over på den her kontakt her. Nu er det så, at vi siger, jamen okay, lad os sige, at vi har vores pære, dem har vi herover. Dem har vi jo nogle stykker hernede af, efter hvor mange det nu drejer sig om. Det vil jo typisk være et foran, et på siden og et bagpå, og så har vi et herinde i instrumentet herinde. Så der vil vi sige et fire i hver side, for at forsyne dem alle sammen. Og det samme vil vi så have tilsvarende herover. 1, 2, 3, 4. Kryds, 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 kryds. Og vi fordeler dem lige ud her. Bup, bup, bup. Godt. Så kan man gøre flere ting. Nu kan vi, det som vi snakker om i tidligere afsnit, så kan vi køre ned her alle sammen dernede af. Eller vi kan gøre noget smart. Og vi kan egentlig bare, i princippet kan vi gøre sådan her. Og så kan vi køre ned der. Og så kan vi egentlig køre hen og samle dem der, og så kan vi egentlig bare køre ned til den der dut, dut, dut. Det betyder bare, at alle stillene er ligesom samlet hernede på den, der så hedder 31. Nu bliver den en lille smule rodet af, hvad kan man sige, rigtig ledningsnet herover og noget, vi lige har tegnet, som vi synes, det ser ud herover. Men det, der egentlig sker nu her, det er, at vores kontakt her, jamen den, hvis den vipper herover, så aktiverer den jo vores lys herover. Vice versa. Og skulle man så tegne det her ind, jamen så vil vi egentlig tegne det ind som i, igen, så tegner vi vores tre ledninger. Vi bruger vores hoveddesign med, vi har en 30, som er batteri, vi har en 15, som er tændingsplus, og vi har en, lidt længere ned her, har vi en 31, som er vores stil. Plus nøglen, kan vi skrive her, og vores stil. Sådan der. Uden to billeder. Det gik lige lidt stærkt nok. Stem. Sådan der. Vi kørte en hovedsikring ned og sikrede vores tændingskontakt. Det var der. Fra vores tændingskontakt her, jamen så kører vi videre ud til vores blinklyskontakt. Nej, det gør vi ikke. Det er noget sludder, jeg fortæller jer nu. Vi kører den selvfølgelig først ud til vores relæ. Sådan. Hov. Sådan. Så vi kører den selvfølgelig ud til vores relæ. Vores relæ vælger jeg nu at bare tegne en lille smule omvendt af, hvad man normalt vil gøre, men det skal I ikke lade jer forstyrre af. Så hvis vi nu gør sådan her for eksempel, tegner vi den bare skrå i stedet for. Så det vil sige, at vi kører den ned til den her side her. Så kører vi herfra, fra bunden af her, den kører vi ned og har direkte fat ned på stel. Og så herfra, så kører vi den ud direkte til, hvad hedder det så, kun kontakt her.
hul, fordi der er ikke noget på. Massiv derover, massiv derover. Og nu tegner vi ellers bare de pærer, vi så 1, 2, 3, 4 har. 1, 2, 3, 4 vi har derover. Vi kører den hen til der. Bup. Vi kører den hen til der, og så kører vi på. Læg mærke til, at det er meget vigtigt, at det tror jeg ikke, jeg har fortalt det før. Alt, hvad man tegner, det skal være vinkelret. Vinkelret. Man må ikke tegne sådan noget op der, for eksempel, eller sådan noget der. Det duer ikke. Ikke når man tegner ledningsnit, så skal det være vinkelret. Nu kan man sige, at jeg tjusker lidt nu, fordi at nu er det bare for at give et eksempel her på, hvordan det ville se ud her. Det er igen vigtigt at huske, at vi har de her krydser på det. Eller bollerne der. Husk hjørnet dernede. Det der, det sætter vi ikke nogen bolle på. Lige nu her, der vil vi altså kunne ved at flippe den der kontakt, så tændholdsvis højre eller venstre, så vil vi kunne tænde vores blinklys. Så det her, det var en lidt lang video om vores arbejdsreléer. Og ja, det håber I fik lidt ud af, at det giver lidt mening. Det er ret kringlet det her, men når man knækker koden til det, så er det altså en ret god ting at kunne.